meget langt et her. Det kan være, jeg må korte lidt ned på det fra Tove Merete Ørnulf fra Roskilde. Og hun skriver, kære Flemming Rune, grunden til, at jeg skriver ind til din brevkasse er, at jeg har læst, du har en samling jordbær, hvad jeg også har. Dog er der opstået et problem for mig ude i haven, som jeg inderligt håber, du kan hjælpe mig med. Min beskedne samling af jordbær består af 4 sorter, Pandora, Corona, Polka og Zephyr. Jeg nyder at passe på de små kønne planter. Det største problem har jeg med Zephyr, da denne har store bær i starten af høsten, og derfor er det den, det er gået hårdest ud over. Og det, der sker, det er, at hver eneste gang, at hun vender ryggen til, så sniger naboens missekatte sig ind over hegnet, og så går de i gang med hendes jordbær. Naboens katte elsker nemlig at spise jordbær. Jeg havde den katte, som sådan gik efter søde bær, men jeg har måttet sande, at specielt en af dem er helt vild med Zephyr. Det er jeg naturligvis utrolig ærgerlig over, da jeg bruger så meget tid af min tid som pensionist på at passe på disse sorter. Er der en måde, hvor jeg kan beskytte mine jordbær på, uden at dræbe planterne? Og jeg må sige til dig, Tove, altså det er utroligt, jeg har faktisk aldrig hørt om katte, der var vilde med jordbær. Jeg har selv haft en kat, som var helt vild med rå agurker og rejer. Rejerne kan man godt forstå, de rå agurker var også lidt specielt, men nogle gange så får katte sådan nogle idéer, at der er en bestemt slags frugter eller grøntsager, som de er helt vilde med. Og jeg må sige til dig, Tove, jeg aner ikke, hvad du skal gøre. Jeg er sikker på, at hvis du trækker et fuglenet over dine jordbær, så skal katten som nok komme ind til dem alligevel, hvis den vil have dine Zephyr. Så vi kan kun lægge det ud til seerne. Er der nogen af jer, der kan fortælle, hvad Tove skal gøre for at holde naboens katte væk fra sine jordbær? Jeg kan ikke give nogen forklaring på det. Kæft, hvor er det fedt. Det kan være, at du skal anskaffe en hund, så kan den sige vov, når katten kommer. Jeg ved det. Så har vi også fået...